Velkommen til det første forsøg med tarot. Jeg har valgt at lave 3 muligheder, som du kan vælge imellem. Der er den her hjertesten, som jeg har modtaget i gave for nylig. Så er der den her kogle fra et lærketræ. Og så er der det her krabbeskjold. Jeg fandt ved Vesterhavet for ikke så længe siden. Så værsgo og vælg, hvad der føles bedst for dig. Og til dig, der valgte den her hjertesten, velkommen til din læsning. Og det bliver en lille mini-læsning, hvor vi har et kort, som beskriver situationen nu og her. Så har vi et kort, som fortæller om fortiden, kort, der fortæller om fremtiden, og har vi et kort, der fortæller om, hvordan du logisk ser på det hele op i tankeplan. Og så har vi et kort, som beskriver her, hvordan du forholder dig til det underbevidst. Og et kort, der viser, hvad der blokerer. Og så et godt råd. Og vi starter med det, som beskriver, hvad der sker her nu. Og der har vi altså kongen af bærerne, King of Cups. Og jeg vælger lige at vise hele det her kort. Ofte så får man selv en masse tanker og idéer, når man ser på det her. Og det her tarot sæt, det er The Light Seers Tarot. Og hun beskriver meget i den her guidebog, hun har, hvor vigtigt det er, at de ting, vi selv får ind, når vi ser på de her kort, hvor vigtigt det er, inden vi begynder at læse i en bog eller andet, der kunne hjælpe os på vej. Så derfor så lader jeg lige dig se, hvad du får ind. Bærerne, det er jo, nu var det så på hovedet, bærerne, det er jo følelser, vandelement og følelser. Og kongen, når den er retvendt, så vil den handle om en, som står stærkt i sine følelser, som har overflod i sine følelser, og har et meget solidt fundament følelsesmæssigt, og som ikke kan blive rystet. Altså hvis der kommer en ind fra siden her og stir things up eller sådan, og får vandet til at bølge, så sidder han stadig her med sin klangskål og nuser med den. Og man kan også se, det stråler ud af ham energi. Rolig energi. Han er helt i sin egen energi. Så der er ikke rigtig noget, der kan ryste ham. Men nu er den jo på hovedet.
Så der vil jeg sige, at det handler om ikke at stå i sin følelsesfundament. At måske ikke have noget fundament. Måske er du blevet rystet i fundamentet. Måske føles det svært at finde fodfæste i dine følelser lige nu. Måske er det svært at mærke, hvad du egentlig føler, og hvad der egentlig er dit, og hvad der er andres. Og når jeg sådan siger de her ting, så kommer der jo også en del udefra, som bare kommer som beskeder. Det er intuitivt, når jeg deler de her ting. Og tag bare det, som føles godt, og hvis jeg siger noget, som ikke føles godt, eller rammer forbi, eller ikke føles som noget for dig, så lad det endelig ligge, for så er det ikke til dig. Det er ikke sådan, så det jeg siger, det skal passe. Og der kan også være noget, der passer, og noget, som ikke passer. Det vigtigste, det er, at det føles godt at lytte til, og at det føles som om, at det rammer ind i noget hos dig. Og jeg vil sige, at det er nok svært at finde ud af at mærke egne følelser og skabe et fundament. Det kan også nemt være noget med at komme til at flyve for meget i det, og måske tænke for meget, at blive for rationel-agtig, i stedet for at være bundet i dine følelser, og være, grounded og rooted i dem. Altså, så bliver det sådan et forsøg på at tænke sig ud af noget, i stedet for at sidde med sine følelser, og gå ind i dem, og lade dem ligesom skabe fundamentet, ikke? Altså, og lad følelserne være dit fundament her, som du hviler dig på, så det lykkes ikke. Så det bliver noget med at måske være for meget op i hovedet. Lad os se, hvad der ellers kommer frem. Ja, det er underbevidstheden. Og det er jo også følelserne. Og det er jo... altså når den er ret, så handler den om at være drømmende og romantisk, og nogen vil sige naiv. Det er sådan et ord, som ofte har meget negative. Jeg synes jo ikke, det er... Altså det er en, som tror på alt godt i alle, og tror på fred og kærlighed, og kærlighed overvinder alt, og ja, alle de her smukke ting. Men den er jo så på hovedet, og du har nok mistet troen på kærligheden. Der er noget, der har rystet dig, så din ellers, måske plejer du faktisk at være den her. Men der er noget, der har gjort, at du er blevet rystet ud af din følelses, vold, eller du er, der er noget, der har trukket tæppet væk under dine ben. Og ikke sådan, man kan jo godt opleve en kærlighed, og her mener jeg ikke kun en kærlighed mellem nogen romantisk, altså der skal blive en partner, men også det kan også være en kærlighed til en familie, eller til en ven, eller veninde, eller
Og nu tabte jeg lige tråden i det. Men tæppet er nok revet væk på en eller anden måde. Du har mistet lidt troen på noget. Det kan være, at vi får det at vide her, hvad der er gået forud for det. Jeg får lyst til at tage den her nu. Ja. Der er godt nok meget. Det er en meget følelses. Det passer også med den her hjertesten. Det er jo igen en bager. Og jeg sagde sådan, ja. Fordi jeg føler virkelig med dig. Og jeg kan sådan mærke det selv, synes jeg. Det her, når det er retvendt, så er det jo et billede på en kærlighed, noget frieri. Du kan se, der er den hvide hest, ikke? Altså, og der er jo piknikkurven der med det hele klar. Der er også brevet sågar, ikke? Og 10 røde roser, eller hvor mange der er, ikke? Og den er jo så sådan her. Noget har skuffet dig. Jeg ved ikke, om du har haft det her frieri, og er gået med på det, og så har det vendt sig om, fordi det ikke var det, du troede, det ville være. Måske har du oplevet en eller anden form for du har haft en eller anden form for forventning om noget følelsesmæssigt, som du følte kunne blive til noget stort, og du følte kunne ligesom ja, det var meget sådan, hvad kan man sige, lovende. Og det viste sig så at være noget helt andet. Ja. Men der er jo ikke noget at sige til, at du så har det sådan her nu. Især hvis du faktisk troede på det her. Og du mærkede det, og du, ja, så er det klart, at du ikke tør stole på det, du mærker, og at du prøver at være fornuft. Jeg ser, hvad der gemmer sig heroppe. Tankeplan, ja. Det er så månen, og det når noget er skjult, eller noget, der er noget, der ikke kommer til overfladen, ikke? Se, heroppe er månen, og der er den hvide ulv og den sorte ulv, og så har vi vandoverfladen, og så er hun her nedenunder. Når den er vendt om, ja, hvad betyder det så? Det kan du jo lige se, om du selv kan mærke. Så prøver jeg lige at kigge her i bogen, hvad de skriver. Månen, the moon. Hvad nummer er det? Nummer 18. Okay. Altså, der står noget med, i shadow, altså i skyggesiden, som er det, som hun kalder det her i den her Light Series Tarot, der er det noget med at lave nogle illusioner. Komme til at lave nogle illusioner, som
er så tykke, hun siger thick illusions, så selv for det mest kritiske øje kan man komme til at lave dem. Selv for den mest vågne, eller den mest analytiske, eller den mest et eller andet, der kan man stadig komme til at lave den. Og jeg får sådan lyst til at sige, at det ikke er din skyld, eller sådan. Jeg ved ikke, hvorfor det lige kommer, fordi det er jo aldrig nogens skyld, men jeg tror måske, du lige har brug for at høre det. At det ikke fordi, der kommer lige sådan en med, at det er ikke fordi, du har gået og forestillet dig for meget. Det tror jeg ikke. Jeg tror også, du har også fået lovet en masse. Tænder jeg lige den her. Altså du har også, hvis ikke fået det lovet sådan rent, hvad kan man sige, bogstaveligt, så i hvert fald har du intuitivt kunne mærke en masse. Jeg får sådan lyst til at sige, nu skal vi også se, hvad det ligger herovre, men jeg får sådan lyst til at sige, at du må ikke forlade dig selv. Det er ikke dig. Det er ikke dig. Du har ikke mærket forkert, og du har ikke. Det er ikke din intuition, der svigter dig. Ja, det er nogle beskeder, der lige kommer igennem, at det er vigtigt, at du er ikke forkert, og det er ikke fordi, du ikke kan se de altså, der kommer sådan noget med, burde jeg have set nogle signaler, og burde jeg have vidst, og sådan noget, men nej. Og det kan også være, det er bare lige noget, der kommer, det kan også være i forbindelse med, nu er det her meget følelser, men det kan også være i forbindelse med et arbejde, hvor det er noget, du har lagt mange følelser i, og altså burde du så have vidst, at det ville ende sådan et eller andet, partnerskab i arbejde, eller sådan noget, der er gået hver sin vej, eller et eller andet. Men nej, altså det, nogle gange så kan vi bare ikke se os ud af alting, og det er heller ikke meningen, fordi havde vi kunnet det, så havde vi jo ikke lært, altså havde du vidst, det her det vil ende sådan, så var du måske ikke gået ind i det, og så får du ikke den, hvad kan man sige, lærdom med, som jo hører med i det. Så vil du gå glip af det. Så står der også her, nu står det på engelsk, der står, dive into the moon's healing embrace, breathe into and past any insecurities that you notice you're holding on to, and let her dimly lit magic guide you home. Altså, prøv om du kan give slip på det her med, at det er dig, der er forkert, og ja, det kan også være, det er nok det, der foregår deroppe i dine tanker, det er, at du synes, det er dig, og det er din intuition, og du burde have set, og hvordan kan du være så let at snyde, og sådan nogle ting, men det er det altså ikke. Det er det virkelig ikke. Og jeg ved ikke, jeg håber, at det giver lidt mening. Du kan lige se. Er det en hund og en ulv? Jeg synes, det er 2 ulve. Men jeg ved ikke, om det er en hund og en ulv. Men det må du jo også selv. Det kan være, det betyder noget for dig. Hvad det er. Nå, lad os se, hvad der ligger her i fremtiden. Ja. Det er jo et meget interessant kort, som virkelig passer godt til resten af dit oplæg her. Det er igen bærer. Det er vildt, ikke? 1, 2, 3, 4 bærer ud af 5 kort. Ja. Men der er altså 7 bærer på det kort her. Og sådan som det beskrives nogle steder, det her kort,
Der er jo rigtig mange tolkninger og forskellige tolkninger af tarotkort generelt. Sådan som det beskrives, det her kort, nogle steder, der er det, at det er noget med, at han har smagt på lykken, og han ved, at lykken gemmer sig et eller andet sted her. Men han ved ikke, hvilken en af dem han så skal åbne, for at lykken kommer. Og han prøver at stå og huske, hvad for et skal jeg tage? Fordi at det er jo lykken, jeg skal åbne op for. Og han vil ikke risikere at tage en forkert, fordi hvad så, hvis det betyder ulykke? Så det er sådan meget sådan, med ikke at ture og tage, åbne en af bærene, fordi hvis den nu ikke har det som, altså have en forventning om, hvad der skal gemme sig under et bære, og hvis man så åbner det forkerte bære, så er det jo ikke det, der kommer ud. Og nu skal jeg lige prøve at se, hvad det er, de skriver om det her. Ja. Det er nemlig noget med, at det er det her med, hvad sker der, hvis jeg nu vælger det der bære, ikke? Hvor er det henne? Der. Så lad os sige, at jeg vælger det der bære. Det betyder, at jeg får partneren, som jeg skal sammen med resten af mit liv. Men vælger jeg det der bære, så betyder det, at jeg får den karriere, jeg ønsker mig mest. Vælger jeg det der bære, så får jeg 4 børn. Vælger jeg det der bære, altså. Og hvad skal jeg så vælge? Nej. Hvis jeg så vælger det der betyder, så jeg ikke får de 4 børn. Hvis jeg nu vælger det der betyder, så jeg ikke får the love of my life. Så det er sådan en, det er egentlig sådan lidt et forsøg på at kontrollere sig ud af sine følelser, eller forsøg at tro, at man kan kontrollere det, der kommer. Og det kan vi jo ikke. Ja, så der er noget forvirring med, hvilken vej du skal gå, og hvilken krop du skal vælge, hvilket bære du skal vælge, og hvis jeg vælger det, betyder det så, at jeg går glip af det der, og du står i sådan meget usikker følelsesmæssig situation. Skal vi lige se, det der blokerer, det er de 6 stave, og han ser sådan her ud. Og den slår jeg lige op med det samme, fordi den er ikke så bevandt i, eller hvad man siger. Ja, okay. Den handler om, når den er sådan her, så er det noget med at blive anerkendt og se alle hænderne derude, ikke? Og hun står nærmest på en scene, ikke? Og der er spotlys på hende og det hele. Og når den så er sådan her, så er det jo lidt det modsatte på en eller anden måde. Det er noget med ikke at lytte til sig selv og tro på sig selv. Det er et mangel på selvværd, inner knowing. Og det passer jo rigtig godt med resten af læsningen. Og især det deroppe, ikke? Med at du har mistet troen på dig selv på en eller anden måde. Og du tror, det er dig selv, der har bærer skylden, eller bærer, hvad kan man sige? Ja. Du skal til at finde dit, eller nu skal vi se, hvad det gode råd er. men det, der blokerer, det er, at du ikke har kontakt til dig selv, til din indre. Og det er jo det, der også går igennem i det hele, ikke? Du har mistet kontakten til dig selv og troen på dig selv.
Og nu ved du ikke, hvad du skal gøre. Lad os se det gode råd. Ja. Sværdenes konge. En ugle. Og hvad er det så? En ravn eller en krage? Det var næsten en ravn her. En flagermus. Hvad var det derude? Guldsmed måske. Sværdenes konge. Og sværd, det er jo noget med logik. Jeg læser lige lidt her i bogen. Altså, det må være noget med, at når du nu ikke er i stand til at bruge dine følelser som kompas, og det har du jo tydeligvis lige nu, at det kan du ikke lige nu, så skal du måske lade din, jeg vil ikke sige fornuft råde, men være sådan lidt mere, altså for eksempel, når du er sulten, skal du spise, når du er træt, skal du sove, når du er tørstig, så skal du drikke vand, når du fryser, så skal du tage varmt tøj på, når du sveder, så skal du tage noget tøj af, eller måske skrue lidt ned for varmen. Når du er træt, skal du sove, det ved jeg ikke, jeg har sagt. Når du mangler inspiration, skal du ud og gå en tur i naturen. Når du savner selskab, skal du ringe til din ven eller din mor, eller en veninde, eller gå ud og opsøge det på en eller anden måde. Når du føler dig forvirret følelsesmæssigt, skal du ikke tage en beslutning. Når du er i tvivl, så vent. Når du føler dig ensom, så ræk ud. Når du er ked af det, så græd. Når du er glad, så dans. Altså sådan primitivt vil jeg egentlig måske kalde det. Gå efter dine behov. Ikke lade dine følelser få overtaget. Og det er sådan, jeg kan mærke, at det går meget imod, hvem du er. Fordi jeg tror, du er meget den der og den der. Men det kan også være, at det ikke. Jeg tror, at med alle de her bager, så tror jeg, at du er et meget følelsesmenneske. Og derfor kan det godt komme som sådan lidt et underligt eller spøjst råd, at du ikke skal gå med dine følelser. Og jeg forstår, hvis det stritter på dig, det forstår jeg rigtig meget. Men det handler heller ikke om, at du skal tage afstand fra dine følelser og tage afstand fra dig selv, fordi det må du jo heller, altså det vil ikke være tilrådeligt, når du, fordi så forlader du dig selv. Og det er ikke det, dine følelser må gerne være der, men det skal ikke være dem, der sådan er styrende. Altså når du er træt, så spekulerer ikke for meget over, hvorfor du er træt. Eller kan det nu passe, jeg er så træt? Eller jeg burde jo ikke være træt, men når du er træt, så er det fordi, du har brug for søvn. Så sov. Eller du ved, når du, måske kunne det være, fordi du mangler vand. Måske er der noget med nogle vitaminer. Altså være sådan lidt mere praktisk anlagt, tror jeg vil sige. Når du, ligesom det der med, ja, når du er sulten, spis, når du, altså, kører lidt i noget praktisk, hvad kan man sige, ja, lavpraktisk, ikke også? Altså, er du ensom, ræk ud, og ja,
jeg tror det vil give mening for dig, og hvis det ikke giver mening lige nu, så prøv at mærke efter, når du får nogle af de her behov, der opstår. Prøv at mærke efter, om du kommer til at sidde og være for meget i dine følelser, eller om du rent faktisk handler lidt på det, der kan handles på lige her nu. Altså når du er ensom, kunne du så sende en sms til din veninde, eller ringe til din veninde, eller spørge din ven, skal vi gå en tur, eller gå et sted hen, hvor du ved, du møder nogle mennesker, den lokale et eller andet, blomsterhandler eller pizzeria, eller et eller andet, hvor du plejer at udveksle nogle. Altså det behøver ikke at være så stort, det kan også bare være der i den lille skala. Og jeg tror, det er noget med, at du skal lige lande igen oven på de her ting, og for at du kan lande, der har du brug for at det bliver sådan helt basic. Helt basic. Og jeg får også at vide, at du skal nok komme her igen. Altså du skal nok blive dit eget drømmende jeg og alt det her igen. Og det er du også indeni. Du er bare rigtig følelsesmæssigt drænet, tror jeg vil sige. Ja, det var din læsning for i dag, og jeg håber, at du kan bruge det til noget. Og tak fordi du var her. Hej. Hej, og velkommen til gruppe 2. Dig, som har valgt grænkålen. Kålen fra lærktræ. Og jeg er meget ny i det her. Meget ny i det her. Og jeg vil bruge min intuition og min kanalisering samtidig med, at jeg vil bruge tarotkortene. Og så vil jeg også bruge den bog, der hører til de her tarotkort, som jeg bruger. Og det er dem her, Lightseers Tarot. Der følger en fantastisk bog med, som ser sådan her ud. En vidunderlig bog. Og den der store bog har jeg købt ved siden af. Den her, den hører med i. Og det er det, jeg vil bruge til at læse for dig i dag. Og vi laver et lille oplæg her. Situationen, tankeplanen, underbevidste, fortid, fremtid, det der blokerer, og det gode råd. Og lad os så se, hvad der er til dig. Ja, vi har kongen af mønter her. Og hende, som har lavet det her kortsæt. Hun er meget på, det synes jeg faktisk de fleste er, som laver tarotkort her, at det er, hvad vi selv mærker, når vi ser kortet. Hvad vi selv mærker og ser, som ligesom er det, der er det rigtige. Og hvis vi behøver støtte til det, kan vi læse i en bog, eller forstå andre steder fra. Altså for eksempel ligesom mig nu tolker jeg jo på dem, ikke? Men brug endelig det, du selv får frem. Så kongen af mønter. Han sidder der med sin... Er det en ulv? Det kunne godt ligne en ulv, ikke? Som jeg vil sige er fri til at gå, men vælger at være der.
Altså, det virker som om, at du lige nu faktisk har det rigtig godt. Ja, jeg får sådan, jeg tænker sådan, hvorfor er det, at du ser den her læsning? Hvad er det, du har brug for hjælp til? Fordi at, jeg kan godt mærke det sådan, jeg bliver sådan lidt rusket ud af det. Fordi at, det her det er jo faktisk sådan et kort, der, han har lidt det hele, eller sådan, jeg har det i hvert fald hamrende godt, eller sådan, ja, jeg ved ikke, hvordan jeg skal. Jamen søren er der på spil her. Det kan være, at du kan fortælle mig det. Jeg kan også prøve at åbne videre op, så kan det være, at det giver lidt mening. Det er i hvert fald en, der har det godt. Lad os prøve at se, hvad der dukker op her i din fortid. Okay. Det er de 4 bærer. Mhm. Ja. Mhm. De 4 bærer. Jeg kigger lige i bogen her også. Noget med ikke at, altså, at være utilfreds, ikke også? Der er jo faktisk en kop der fyldt med, eller et bager fyldt med alt muligt lækre sager. Nu ser jeg det ikke rigtigt. Måske der ligger skuffelsen i de her 3, og derfor er det 4 egentlig ikke så tillokkende, fordi der er jo de her 3 skuffelser allerede. Ja, der er noget med, oplevet nogle skuffelser, som har gjort, at det har været svært at se de muligheder, som har været foran dig, eller som er blevet præsenteret dig. Så der er kommet nogen, der har rakt en hånd ind med de her muligheder. Men du har ikke rigtig taget imod. Der er en lille bitte finger, der holder der. Tommeltonnen rammer også tommelfingeren. Men, og der er også noget lys, der rammer her. Men hun ser den anden vej. Så måske lidt halvhjertet taget imod noget. Ja, lad os prøve at gå videre en gang. Hvad er der hernede? Ja. Temperance. Det er jo noget med balance, ikke? Og noget med mørke og lys og ja. Jeg tænker igen, hvorfor? Hvad skal vi? Hvad er beskeden i dag til dig? Altså, der er god balance i underbevidstheden, og det virker som om, at du egentlig har, altså, det går egentlig rigtig, altså der er en fin balance imellem
dine tanker og dine følelser, og det lyse og det mørke, og ja. Det er meget interessant, hvad det er, men den hænger jo godt sammen med ham her, ikke? Det ville jo være lidt overraskende, hvis du havde ham her, og så hernede var der rigtig meget rod, fordi hvordan kunne du så have det sådan her? Ja, der er rigtig god balance i det. Lad os prøve at se, hvad der er heroppe. Ja. 5 sværd. Og en masse. Så er det igen, er det kraven, eller er det ravnen? Eller rågen? Fire, der flyver der, og en, der står og skraber stadig. Så er der en deromme, der står og jubler, eller hvad? Og den er så på hovedet. De 5 sværd. Lad os se, hvad hun siger. Okay. Ja, det er jo meget interessant. Hun siger her, deceitful strategies and feeling guilty about your winning at all costs, resentment, a desire for peace, psychic attack. Okay. Så når den er sådan her, så er det noget med et defeat. Og det er noget med at være slået. Den her om, den står der op og når helt derop til toppen, og du står selv her, og alle kraverne har forladt dig undtagen, eller roen, eller ravnen, eller hvem det er. Men der er en, der stadig er hos dig. Du er ikke helt alene. Men nu er det jo ikke, det er jo på hovedet. Så måske er det dig, der står der, og måske er det en anden, der står her. Og der står noget med at feel guilty, altså føle sig skyldig. Måske føler du noget skyld over, at du har det så godt. Ja, det er jo interessant. Er der noget, føler du, at du ikke burde stå der, hvor du gør? Måske føler du, at det er bare sjovt, for den her, den er jo så sikker, ikke også? Men derfor kan vi jo godt, selvom vi er sikre, selvom vi sådan godt ved, at vi kan godt føle os meget rooted og grounded og sådan, jeg ser mange af mine de her tarot-videoer, hvor jeg lærer rigtig meget om tarotkort. Dem ser jeg på engelsk, så derfor så kommer der rigtig mange engelske ord ind imellem. Og jeg prøver at finde de danske. Jeg har en mor, som er meget glad for det danske sprog, og gør meget ved at bruge de danske ord. Og jeg synes faktisk, det er rigtig fint. Det er noget med at ære det, vi kommer fra. Og nu ved jeg ikke, hvorfor det her det lige kommer ind i din læsning. Men det er noget med at ære noget af det, vi kommer fra. Og turde stå ved, hvem vi er, i stedet for at være noget andet, fordi så er vi mere likeable, eller så er vi mere, sådan noget. Så altså, det er måske også noget med at ture og vise, altså ture og sådan, hvad kan man sige, skinne helt klart. Altså at virkelig skinne. Ikke noget med at stille dit lys under en skæppe, som man vil sige på dansk.
dim your light. Altså, simpelthen lad det skinne, lad det stråle ud, lad alt det her, lys her, lad det fylde hele dig, ikke? Og ikke kun det her, som det gjorde jeg før, men indtag den her rolle. Prøv at se ham, ikke? Indtag den rolle. Prøv at se ulven. Altså, hvad? Og ikke noget med at gøre dig mindre end den du er. Også fordi du ved det faktisk godt, og du har det faktisk i dig, og du er total balance her. Altså, det er jo helt vildt. Så den der skyld og måske også have sådan, ja, den der med, hvis du så gør dig mindre, hvis du så behøver du jo ikke at føle helt så meget skyld over at være der, vel? Hvis du gør dig lidt mindre, og hvis du lige sådan krymper lidt, og lige sådan, ja, det er meget interessant. Lad os se, hvad der blokerer. Eller skal vi? Vi tager lige. Tag fremtiden eller blokeringen først. Hvad vil du helst have? Vi tager fremtiden. Nå. 10 mønter på hovedet. Aha. Lad os lige tage den retvendt her. Og det bliver ikke meget mere fest end det her, hva'? Se børnene der om os. Sådan der. Ja. Der er fest og farver. Men nu er den jo på hovedet. Der må være en vigtig besked til dig i det, når den er på hovedet. Lad os lige se en gang. Ja. Okay. Altså, når den er sådan her, det kan vi jo se, så er det bare fest og farver, ikke? Og det er noget med at dele sin, altså, det er totalt abundance. Og det er noget med at dele med andre, ikke også? Og der er både en hund, og der er et barn, og flere børn, og maskuline og feminine, og der hænger en kæmpe en der, ikke? Og der er fest, og altså det er virkelig overflod, det her. Og det er også, at der er plads til alle, og alle kan komme og få noget. Men når den så er sådan her, i stedet, så er det noget med at ja, den hænger jo nok sammen med den her op. Det er noget med ikke at, hvad kan man sige, ham her. Hvis han gør det her op, følger den her op, så begynder han jo at slukke sit lys. Og begynder at, og den her, jeg er vist ikke helt værd, den her mønt, og det her sted, jeg sidder, det er vist heller ikke helt, og den her ulv, er jeg overhovedet værd som en leder af den her ulv? Kan jeg overhovedet lede, eller er vores venskab, mig og ulvens venskab egentlig, altså kan jeg være nok for den ulv, eller er den ulv mere værd end mig? Fortjener jeg overhovedet det her, ikke? Og hvis du mærker ind i dig selv, synes du så, du fortjener det her? Og hvis du ikke synes, du fortjener det, hvorfor er det så, du ikke fortjener det? Hvad er det, der gør, at det er det her? Lad os lige prøve at se en gang. Okay. The Empress på hovedet.
det er jo virkelig frugtbarhed. Skabelsen. Moderen over dem alle. På hovedet. Og det er altså det, der blokerer. Så der er noget med at altså hvis den er retvendt, så er det noget med at frugtbarhed, ikke også? Og have en masse idéer, give fødsel til dem, føde dem og abundance og alt det her. Det samme som det her jo. På, ikke? Og her der kan man sige, der skaber du det jo så bare. Der er du i gang med at skabe det, ikke? Og det giver jo vildt god mening, at det her, det er det, der blokerer, og det her, det er så din fremtid. Fremtidskortet, ikke din fremtid. Husk, man kan altid selv, altså, man har altid fri vilje. Det her, det er jo bare noget vejledning, ikke? Og en vej, tingene kan gå. Men det giver jo bare helt vildt god mening. Fordi det her, det er skabelsen. Og når den ligesom er blokeret, så, og den er jo blokeret heroppe også, ikke? Med skyld for at sidde der. Ja, det er godt nok interessant. Du har en masse skyld for at sidde, der. Og det blokerer for, at du kan skabe. Og ligesom, hvad kan man skabe frit, create, altså flow. Og derfor så kommer du ikke ud i det her. Man kommer i det her i stedet. Ja. Wow. Jeg bliver bare så... Det er så vildt, som tingene som de hænger sammen, ikke? Så hun har nogle ret fine i den her bog. Nogle ret fine, så er der nogle spørgsmål, der hører til her. Til det her kort her. Og det vil jeg lige læse op for dig. Fordi jeg tror måske, det kan give mening til dig. Hvilke områder af dit liv behøver mere mothering og spørger om at blive holdt og nurtured? Altså, hvad kan man sige? Hvilke områder i dit liv har brug for mere moderlig kærlighed, ikke? Og for omsorg og... Ja, altså, jeg får sådan lyst til at sige, det er det her, du skal. I am ready to give birth to my abundantly rich future. Det er det, der holder dig tilbage, vil jeg tro, for at kunne nå herhen. Der er noget med ikke at føle sig værdig til det. Føler jeg, at der er noget med, at du ikke føler dig værdig, og det er egentlig lidt skægt, fordi du har jo virkelig balance i mange af tingene hernede. Men der er altså noget, der gør, at du ikke... Vi har det gode råd her. Ypperste præstinden. Og det her kort, det er simpelthen så fint. Hun har både åbne øjne og lukkede øjne. Og så her det tredje øje. Og alt den visdom, der skinner ud af. Og det er altså på hovedet. Lad os se, hvad der gemmer sig af råd til dig der. Ja. Altså, når den her, den er på sådan her, så er du simpelthen i stand til at bruge din intuition på et meget højt plan. Og
i stand til at tiltrække og afstøde og ser både med åbne øjne og lukkede øjne, og det du ikke ser med åbne øjne, det ser du med lukkede øjne, og det du ikke ser med lukkede øjne, det ser du med åbne øjne, osv. Og der kommer også hele tiden et flow ned af besked og energi og alting ned igennem dig. Og på hovedet, der er du altså blokeret for netop det. Så jeg vil sige, det gode råd til dig, det er simpelthen at få kontakt til din indre stemme. Fordi der er noget, der giver dig den her følelse, men det er ikke dig selv. Det er ikke dig selv, der har den følelse af skyld og skam, og jeg burde ikke have, og jeg er måske også bare heldig, og hvad nu hvis de opdager, at jeg slet ikke er så god, som de tror, jeg er, og hvad nu hvis det hele det bare er et show, og sådan, du er sådan her. Det her, det er dig, du er sådan der. Det tror jeg, du er. Måske du også lidt kan mærke det. Ja, men ja, så noget kontakt til din indre, til dit, det var bare brændeovnen, hvis du hører sådan, blup. Kontakt til din indre stemme, altså du skal have, når du får ligesom lukket op for dit indre her, dit indre stemme, og kan se igen, så vil det her vende sig rundt, og den her vende sig rundt, og det vil være fortid, og det her det vil være din fremtid. Og hvordan kan du så gøre det? Skal vi spørge om det? Det gør vi lige. Og hvis det ikke giver mening for dig at lytte til, hvis du allerede ved det selv, så skal du bare gå med det. Men for dem, der ikke lige ved det, så trækker vi lige kort. Ja, så fik vi det her. Og hvad fortæller det så dig? Mønternes S. Noget med nogle rødder, ikke? Noget med så. Noget. Ja. Ja. Det er noget med ja. Der står flere forskellige ting. Det er noget med at plante de der frø. Bliv ved med at plante de der frø, som du jo allerede gør. Men vi spurgte jo om, hvordan du kunne se mere og blive mere til din inner voice, ikke? Det var det, vi spurgte om. Hvordan kan du komme til at lytte til din indre stemme, i stedet for at lade alt det andet larm fortælle dig, hvem du er. Det er noget med at se på, hvad du allerede har gang i. Hvad har du plantet? Prøv at se, den har rødder allerede, ikke? Den spirer deroppe, og den har fået rødder. Så hvad har du plantet? Altså, hvad har du, som du allerede har gang i? Har du allerede, for eksempel, har du børn, så se på dem. Trives de? Hvordan er deres liv? Har du en partner? Hvordan er jeres forhold? Har du godt arbejde? Altså, trives du på dit arbejdsplads? Er du god til at lave din kop kaffe om morgenen? Har du rent sådan praktisk
har du så sat noget til at forspire nu her? Altså, hvad kunne det være? Har du, sidder du og skriver dagbog hver morgen? Har du et eller andet, måske noget ritual, som du bliver ved med at gå tilbage til? Lufter du din hund hver morgen? Er der et eller andet... Prøv at se på, hvad du allerede... Altså, hvad du har plantet af ting nu. Prøv at kigge rent praktisk. Kig rundt og se, hvad har du? Og du kan også rent praktisk kigge og se på, hvad det egentlig er, der gør, at du sidder her. Ikke? Fordi jeg tror ikke, du behøver at få skyld over det. Jeg tror faktisk, du sidder her, fordi du har gjort en masse af det her. Og det er det, du skal kigge på. Hvad har du gjort for at sidde der? Og når du bliver mere opmærksom på det, hvad du rent faktisk har gjort for at sidde der, så vil du også bedre kunne få kontakt til din indre stemme. Fordi når du bliver klar over, hvad du har gjort for at sidde der, så kan du også se, det er mig, der gør det. Det er mig, der skaber det. Det er mig. Jeg kan det her. Jeg kan det her. Det her, det er også mig. Jeg skaber det her. Og når jeg skaber det her, så bliver det til det her. Og det er fordi, jeg lytter til min indre stemme. Fordi da jeg skabte det her, som gør, at jeg sidder her, så lyttede jeg til min indre stemme. Det var min indre stemme, der fortalte mig, at jeg skulle gøre det. Det var ikke fordi, der var nogen andre, der sagde, hvad jeg skulle gøre. Det var simpelthen min egen. Og prøv at se hernede. Det er jo det der ubevidste. Jeg er også intuitiv med dig. Og det er jo, altså, det er jo ikke, vel? Du kan sagtens det her. Det får jeg lyst til at sige. Og ja, altså, bare kom i gang. Kig på de der ting. Og se, når det du sår, du skaber de der, det du sår. Nej, når du kigger på det, du har sået, kigger du på, det er mig, der skabte det. Derfor jeg sidder der, og det er derfor, jeg når derhen. Og det er ved at bruge min indre stemme. Perfekt. Så vil jeg gerne sige tak for i dag, og jeg håber, du kunne bruge den her læsning til noget. Tak fordi du lyttede med, og jeg glæder mig til at se dig igen. Hej! Og skriv endelig, hvis du kunne bruge det, og jeg vil rigtig gerne høre fra dig, om det resonerer og sådan noget. Det er fedt at høre, fordi så får jeg også sådan en bekræftelse på, at jeg rammer nogen noget. Så del endelig, hvis det er. Hej hej! Hej til jer, der valgte den her krabbeskal. Lad os se, hvad der kommer af beskeder til jer. Jeg starter lige med at... Jeg har lige været oppe og få et glas vand. Måske er du også tørstig. Jeg skal have en tår vand. Husker du at drikke, får jeg lyst til at spørge, når du er tørstig. Nogle gange, hvis vi er meget trætte, så kan vi godt glemme, at vi faktisk, vi kan tro, at det er fordi, vi skal have mad for eksempel. Men i virkeligheden, så kan kroppen mangle vand. Og der er også nogen, der taler tit om det der med, at vi kan forveksle sult og tørst. At mange gange, når vi føler os sultne, så er det faktisk fordi, vi er tørstige. Det kan jeg huske, at jeg stødte på. Det var meget interessant nogle år siden. Jeg stødte på det. Og de der tarotkort, jeg bruger, det er fra The Light Series Tarot. Og hun har, der følger sådan en lille sød guidebog med, som jeg slår op i. Og en stor sød bog, jeg også slår op i. Og jeg læser intuitivt, og med det jeg sådan samler op i de tarotlæsninger jeg ser, og det jeg kender, og det jeg snakker med min mor om, for eksempel. Og så det jeg ligesom siger og deler og sådan noget, det er ikke
altid lige efter tarotbogen, eller hvad man nu siger. Og husk bare at tage det, som der giver mening for dig. Og det, som ikke giver mening for dig, det er nok ikke meningen, at du... Altså, den besked er nok ikke til dig. Det er nok en anden, der skal have den besked, som også ser med. Så bare tag det. Der kan godt komme flere beskeder ind, hvor nogle af dem er til dig, og nogle af dem er til en anden. Men de er i samme læsning. Så i samme læsning kan der godt være flere forskellige situationer. Altså hvis det giver mening. Sådan så noget af det vil resonere med dig, og noget af det vil ikke. Men det betyder ikke, at det, der resonerede med dig, så er forkert. Så vi laver sådan en lille minilæsning. Det der, det er situationen nu. Og tanke, plan, under bevidstheden. Det var sjovt, den landede sådan. Det skulle være fortiden. Det var interessant. Fortid, fremtid, det der blokerer, og det gode råd. Vi ser, hvad der sker, når vi når herover. Vi starter med sådan, som det ser ud nu. Ja. Det er kongen, stavernes konge, Knight of Wands. På hovedet. Og hende, der har lavet de her tarotkort, og det er egentlig også det, jeg oplever, at alle dem, der laver tarotkort, de sådan siger, at man skal lytte til det, man selv mærker og ser, og så kan man støtte sig op af for eksempel læsninger, ligesom den her, og guidebøger og så videre, men at man også kan øve sig i at prøve at mærke først, hvad ser jeg i det her kort, altså hvad betyder det for mig, og det kan være alt muligt med, jeg ved ikke, er der ikke en tatovering der, og der er en fireben af en slags der, måske en gecko. En halsskade ligner det også, han er på. Jeg lagde for eksempel mærke til det der krystalarmbånd. Og gråt skæg. Løven. Ja. Og det kan være, at der er nogle betydninger for dig i det der. Som er en besked til dig, som jeg ikke kan, altså som jeg ikke får igennem, ikke? Nå. Når den her, den er sådan her, så er den egentlig repræsenteret, når den er retvendt, så er den egentlig repræsenteret som, ligesom løven er i dyreriget, i menneskeriget, vil jeg sige. Og som sagt, det her, det er jo min egen løse tolkning på de tolkninger, jeg laver. Og det kan også være om en måned, så siger jeg noget andet om King of Wands. Men lige nu, der er det sådan. Den her, det er, jeg lærer hele tiden. Så derfor, det er det, jeg mener. Og det kan også være, at der er noget, jeg skal sige nu, som passer på dig, i forhold til det her. Jeg lærer hele tiden, og jeg har en stor skyggeside i, at jeg skal være perfekt, for ellers så kan jeg ikke gøre noget. Og det stopper mig tit i at gøre noget, fordi jeg kan ikke, altså et eksempel, jeg skulle hugge brænde her den anden dag, flækkebrænde med sådan en flækøkse, og det har jeg ikke prøvet før, og min børns far, han flækker det bare. Det ligner, at han aldrig har lavet andet, når han står og flækker det. Og så prøver han at fortælle mig, hvordan jeg skal gøre, og jeg flækker 1 gang,
Og så kan jeg mærke, så gider jeg faktisk ikke, så har jeg nærmest opgivet det, fordi at det ikke var perfekt. Mit første forsøg med den her flækøks. Fordi det ikke var så perfekt, og fordi at det ikke nærmest var bedre end ham, som har øvet sig i utrolig lang tid. Først med en almindelig øks, og så med en flækøks. Så når jeg nærmest at give op, inden jeg overhovedet er kommet i gang, ikke? Fordi det skal være så perfekt. Og det er i forhold til det her med at læse de her tarot og sådan noget. Så det er for at sige, at det her det er jo første gang, jeg laver sådan en tarotlæsning. Det er de her 3 grupper her. Og jeg kunne også vælge at sige, at jeg slet ikke er dygtig nok til at læse. Og at det skal jeg ikke gøre, fordi hvis jeg ikke er perfekt til det, så er det ikke godt nok. Men så får jeg det jo aldrig gjort, for jeg bliver jo aldrig perfekt til det. Fordi hvad er perfekt i virkeligheden, ikke? Altså, og hvis det så er, at jeg ikke må lave nogen fejl, vi laver jo hele tiden fejl, og det er jo dem, vi lærer af. Og det er jo bare lige for at sige, det der med, at nu læser jeg det sådan her, det her kort, og måske en anden gang, så læser jeg det på en anden måde. Og så lærer jeg noget mere undervejs, og bliver klogere på kortene, hvad de betyder, og og så bliver læsningerne nogle andre, og sådan. Og som sagt, det her det er jo min første gang, og jeg lærer hele tiden. Og det hænger måske sammen med det her med, fordi på hovedet, eller på retvendt, der er det her menneskernes konge, ikke? Og sådan en leder, og en, som går forrest med den her fakkel, ikke? Og bare følge med, altså han kender vejen, og han viser vejen, og på hovedet. Og en dyb udånding. Ja. Noget med ikke at, altså, jamen, jeg ved ikke om, jeg får sådan lyst til at kæde det lidt sammen med det der med, når den er på hovedet, så er det jo noget med ikke at have den der, ikke at være i stand til at finde den der leder, og den der sådan går fremad, og den der sådan har, viser vejen, og noget med ikke at kunne finde det frem. Noget med at have problemer med at stå stærkt i, at det her, det er det rigtige, eller det her, det er det. Og får også lyst til at sige noget, vi ikke kan stole på. Det er sådan, der kommer sådan en masse, som jeg tænker, det har da ikke noget med det kort at gøre. Men der kommer jo også beskeder, som bare kommer, og de kommer bare. Og hvis de resonerer, så tag dem, og hvis de ikke gør, så lad være med at tage dem. Men der er noget med ikke at stå stærkt i sin tro på sit fundament. Altså noget med at måske stå med den der fakkel, ikke også? Og være klar til at gå, men så alligevel tænke, kan jeg nu også, altså kan det nu også bære? Går den her fakkel ud undervejs? Taber jeg energien og lysten? Og kan jeg nu også lede? Der kan også være noget med at være for overambitiøs. Måske tro, at lad os nu tage det der eksempel med flækøksen, ikke? Som jeg fortalte lige før. Så tro, at så flækker jeg lige et helt træ. Fordi at nu har jeg den her økse i hånden. Jeg har ikke engang prøvet det før, men nu tager jeg lige og flækker sådan et helt træ.
Altså være sådan, ikke overambitiøs, men være sådan, have hvad hedder det? En urealistisk tro på egne evner. Kunne der også være noget med. Og hvor den så kommer fra, det ved jeg ikke. Vi kan prøve at se noget. Så hvad skal vi tage? Vi tager noget fortid. Lad os se, hvad der dukker op herovre. Ja, jeg får lyst til at vende den ret her. Der er noget fortid med noget. Se det her fantastiske kort her. En, der står med et surfboard på vej ud. Og står og venter på den næste bølge. Kan du genkende dig selv i den? Måske stå der og være klar. Og så er der den her på hovedet. Den skal jeg lige slå op her. 7 stave. Okay. Ja. Den her på hovedet er noget med at føle sig misforstået. Den læser jeg i bogen her. At føle sig misforstået og noget med en følelse af sådan at give op. Og der er heller ikke sådan, der er ikke blevet forberedt egentlig. Det giver egentlig meget god mening i forhold til det der med at være, altså den der historie, jeg delte om det der med at flække det der, hvis, nu ser jeg lige en lille mus, jeg ved ikke om det giver mening for nogen. Mus. Ja, som forbereder sig. Det forbereder sig altid. De er nødt til at forberede sig. Nå. For at kunne, så er man nødt til at forberede sig, ikke? Og nødt til at øve sig. Og der er måske noget med ikke at få sådan, ja, jeg hænger meget i det der med, ja, der står også noget med, at det kan også være noget med at blive misforstået og blive ikke bakket op og blive, altså føle, at du skal forsvare dig selv. Og det er jo klart, at hvis du har sådan en fortid, hvor du føler dig misforstået, og du føler, at du skal forsvare dig selv og sådan har travlt med det, og ikke kan forberede dig, så er det jo klart, at du ikke kan møde op sådan her. Du har jo rigeligt at se til. Ja. Også noget med, at det der egentlig skulle bære dig, ikke? De her
7 stave, de skulle jo egentlig bære dig. De peger imod dig i stedet. Måske noget med nogen, der skulle have været der. Som du egentlig føler, du har skulle forsvare dig imod i stedet. Eller sådan. Det kan være, at du har søgt mod nye muligheder. Prøve nye ting af. Eller stået klar til sådan, ja, nye udfordringer. Og de 7 stave, der skulle ligesom bære dig, og dit fundament skulle hjælpe dig igennem det blev sådan der i stedet, blev til udfordringer. Og derfor har du svært ved at stå stærkt i dit lederskab. Ja, hvad ligger hernede? Det er i underbevidstheden, det er S'et. Bærernes S. Bærerne, det er jo følelser. Og sådan her, så er vi jo i noget overflod. I noget overflod og abundance, og det bliver bare ved med at komme, og du drikker af det, og det kommer bare. Du behøver faktisk ikke gøre så meget andet end at sidde og modtage. Og her, der er der ikke rigtig det samme flow på hovedet. Jeg kigger lige i bogen. Ja. Det er noget, altså, jeg vil tro, at, altså jeg vil, noget med ikke at lytte til din intuition, men egentlig måske ikke så meget, jeg ved ikke, hvorfor den med intuition kommer. Det må være sådan en sidebesked, men det er noget med ikke at tro på, at der er den der, altså, du kan aldrig løbe tør for kærlighed. Aldrig løbe tør for, det er jo nok en følelse af, at der er en, altså, at kilden ikke er uudtømmelig, ikke? Så det er en følelse af en eller anden blokering af den der kilde til abundance og til kærlighed og til ja, der er noget, der ikke løber frit, strømmer frit. Og hun skriver her, der er intet, du kan gøre, som gør dig uværdig eller i stand til ikke at elske. Altså, det kan være, det er noget med det her op, det kan have rystet dig så meget, at du lige pludselig er blevet sådan, at du faktisk føler, at du ikke er værd at elske. Og at du ikke er den her leder, der kan vise vejen. Ja. Det bliver sådan ramt af sådan lidt trist. Lidt tristhed.
tager lige lidt af det her til dig. Ja. Følelse af, at du ikke er værd at... Ja. Lad os lige se, hvordan du forholder dig til det her. Tankemæssigt. Okay. Hvad hedder det? Dronningen af sværdene. Det er fordi, jeg vil have den der helt tydeligt. Mm-hmm. En rovfugl, der er der. Ja. Og den er så på hovedet. Lad os lige se, om jeg lige kan få lidt... Ja. Og husk, hvad der dukker op for dig. Ja. Jeg får lyst til lige at vise dig her. Ikke på hovedet, så er det den her. I speak with wisdom and clarity. Det er, når den ikke er på hovedet, ikke? Ja, du er virkelig blevet ramt, tror jeg. På din stolthed, eller på din... Jeg tror, det må være noget stolthed, du er ramt på. Der er nogle følelser hernede, men ellers så er det stave. Og det her svære, men jeg tror, du er blevet ramt på din stolthed, du er blevet ramt på din, jeg ved ikke om det er faglighed, men i hvert fald på noget med noget, du udfører. Altså umiddelbart vil jeg jo tro, men det kan jo, der er alt muligt, det kan gælde alt muligt, men jeg vil jo nærmest tro, at du har fået en eller anden jobmulighed, ikke? Eller en eller anden mulighed for at skifte spor på en eller anden måde. Og det har du taget imod, og tænkt, det er fedt, jeg skal ud og ride på bølgen, ikke? Og det er jo rigtig fint og alt det her. Og så har det vist sig, og det så også sådan her ud, men så vendte det ligesom, og det var også meningen, du skulle stå sådan her, men det vendte ligesom, som vi snakkede om før, ikke? Og nu står du sådan der, og føler dig uværdig, og uelsket, og ramt på din stolthed. Og det der så er heroppe i dit tankeplan, det er, at du ikke besidder den skarphed, der skal til. Altså det er det du selv føler, eller ikke føler, men tænker om dig selv, ikke? At du ikke besidder den klarhed og den skarphed og det overblik. Altså hun sidder jo heroppe på et eller andet sted højt op, ikke? Klar. Men ja. Så den skarphed, den klarhed, som du egentlig følte, du havde, den føler du ikke, den tænker du ikke, at du har nu. Ja. Det er det, du tænker. Nå, jeg læser lige videre her. Det bliver meget langt, det her, kan jeg se. Det er så din, blokering, ikke? Altså udfordringen, og nu siger. Det er 7 mønter på hovedet. Og det er fordi, den læser jeg på hovedet altid, den der blokering. Eller i hvert fald lige nu. Og det er jo noget med at plante frø. Prøv at se. Han har plantet 7, og der vokser det der smukke træ op. Han sidder og kigger på.
Men den er jo så, jeg tror ikke, du er i stand til at plante noget lige nu. Men hvordan er det? Blokering. Ja, okay. Noget med at give op for tidligt. Og der står også noget med her. Noget med at komme til at vande noget, som faktisk ikke føles som dit. Er du kommet til at hoppe på en bølge, der ikke var din? Og derfor føles det sådan, det hele. Var det ikke den bølge, du skulle hoppe på? Skulle du have ventet på den næste, eller taget den, der var før, eller hvordan? Nu tror jeg jo på, at der er en mening med alting, og der var en mening med, at det var den bølge, du hoppede på. Og det var fordi, du skulle lære noget. Men det kan måske føles sådan. Du hoppede på den forkerte bølge. Ja. Lad os se, hvad der ligger her i fremtiden. The Hanged Man. Den hængte mand, eller hvad hedder? Jeg kan faktisk ikke huske, hvad den hedder på dansk. Der hænger en kvinde her. Og hun hænger jo ikke som... Hun er jo... Eller, det kan da godt være, hun hænger, men det ser godt nok flot ud der. Sådan meget, hvad kan man sige, elegant. Ikke? Der er lys, der skinner, og det ser egentlig meget rart ud, ikke? Og som jeg husker det, så er det noget med, den generelle er noget med at søge, altså ikke sådan lidt, ikke eneboeragtigt, men jeg synes, det er noget med at suspendere sig selv lidt, ikke? Der er sådan et andet, jeg skal lige prøve at finde det kort. Ja, så fandt jeg det. Det er i The Enchanted Forest. Den her. Der hedder The Hanged Man Suspension. Og jeg synes, det er sådan et fint kort, fordi det fortæller om sådan en, det er sådan en troldmand, som har, suspenderet sig selv. Han har lagt sig selv ind i rav. Og herinde ligger han, mens at han opnår den visdom, der skal til. Og når han har opnået den visdom, og har taget den pause, og har opnået de indsigter, som han kun kan opnå herinde, så bryder han ud igen. Så fødes han ligesom på ny på en eller anden måde. Og det er nok det, der skal til. Så på en eller anden måde, at du skal ligge der lidt. I den der slags lille, det er sådan lidt en form for livmoder, som jeg også ser det. Ligger derinde. Han ligger altså godt derinde, synes jeg. Jeg får lyst til lige at læse lidt for dig i den. Det er også en fantastisk bog, det her. Fantastisk kortsæt. The Forest of Enchantment. Der. Så følger der et stort billede af kortet, og så en masse her med. Og der står her, hun kalder det jo så suspension, ikke? Suspension signifies a time of surrender to a higher purpose. There are times for action, and there are times when it is best to stay still and deepen in wisdom. Your soul is ready for its next stage of growth. This may involve a sacrifice of worldly ambitions or worldly plans. Ja, jeg får lyst til at læse det hele, fordi ja.
Altså, the normal passage of time was too swift for him to learn all he wished to learn, so he created a pocket of timelessness in the heart of the pine, and stepped into it of his own volition. As the enchanted sap flowed warmly around his mortal form, the sorcerer felt himself rotating, released from gravity's grip. When the amber had solidified, the sorcerer was head downward like an infant in the womb. In the proper time, he will release himself from this chamber of deepening and emerge reborn. Altså, det må være noget med, og det er jo din fremtid. Det er jo noget med, og det må være det, du går i møde. Det, du har brug for, på en eller anden måde. Ja. Lad os se, det gode råd. Det er sværdenes konge. Den havde vi også i en anden. Var det også som et godt råd, eller hvad var det? Jeg tror, det var i toeren. Gruppe 2, vi havde den. Ulen. Bare ikke huske på hvilket sted. Det er det gode råd. Sværdenes konge. Ja, det er noget med at ja. Hvad mærker du selv, når du ser det kort? Det er noget med ikke at lade følelserne styre for meget. Altså ikke blive sådan for... det er sjovt, fordi gruppe 1, det var bare rent følelser. Og den her, den er sådan meget... altså lad ikke følelserne rende af med dig, eller sådan, jeg får lyst til sådan at sige, at når man siger det der med, lad ikke følelserne styre dig, lad ikke følelserne rende af med dig, det jeg mener, det er ikke, at du ikke må være glad og være forelsket og være sådan ivrig og sådan, en ny idé, og den er fed, den der idé, lad os gå med den, og sådan, det er ikke, jeg kan mærke, at det sådan føles rigtigt, det er ikke det. Når jeg siger det med ikke at lade følelserne overtage, så er det at ikke drukne i det her. Altså i de der negative følelser. Ikke lade dem ligesom fylde for meget. Selvfølgelig skal det have plads, og selvfølgelig skal du også give plads til hvad der sådan ligesom kommer op, og sådan, men ikke lad det være det styrende. Der er det noget med at lade din discernment, hvad hedder det? Ikke fornuft, men sådan mere sådan den der med sådan at se klart. Altså, for det tror jeg faktisk, du er rigtig god til, at sådan se klart. Når du sådan mærker hen, når du sådan ligesom sidder og i ro, så kan du godt se, hvad der er den vej, du skal gå, og hvad der ikke er den vej, du skal gå. Og der står også, I make intelligent and wise decisions about my future. Altså,
Så kan det godt være, at der er nogen, der siger noget, og det kan også være, at der er en masse, der fylder noget fortidslarm og noget. Men lad ikke det være en, altså det skal også have plads, og det skal også føles, og det skal også, men det skal ikke være det, der sådan lader dig tage dine beslutninger, og det skal ikke være det, der sådan leder dig vej. Og der tror jeg også, at der har du også brug for det her. Jeg får nærmest lyst til det, så jeg skal være dit råd for, du ved, og så er det din fremtid. Men der er jo en grund til, at de er placeret, som de er. Og den her, det er også noget med at give sig hen til sådan en form for boble, ikke? Ja. Jeg ved ikke, om der kom nok til det her gode råd her. Det tror jeg egentlig, der gjorde til den, der har brug for det og høre det. Ja, det tror jeg faktisk, der gjorde. Så jeg vil egentlig bare sige tak, fordi du lyttede. Jeg får lyst til at trække et kort mere til dig. Det er lidt sjovt. Men det gør jeg. Det er som om det er ikke helt nu. Og det er det her. Sværdenes S. Lad os lige se, hvad det siger. Det er sjovt, der er sådan en trappe i hovedet. Nå, ja, der står her. For the Ace of Swords, there's nothing that can compete with the fierce race of wisdom and truth. Altså, det er jo nøjagtigt det samme som altså, med visdom og sandhed finder jeg vej, eller hvad det var, han sagde ham der. Og hun siger, der er ingen anden vej end visdom og sandhed. Så der er altså noget med at skip de der bølgende følelser, ikke? Og simpelthen gå med det, der er visdom og sandheden, fordi det ved du godt. Ellers så tror jeg ikke, det her det vil være dit gode råd. Det tror jeg ikke. Så du kan godt mærke det der. Og der er også meget, som sagt, meget lidt følelser. Der er ikke mange bærer i den her læsning. Så du er vant til at gå med din altså du ved godt, ikke med din logik og ikke med din fornuft, men det er fordi, det kan godt lyde så, som om du ikke har følelser. Det har du. Du har mange følelser, mange dybe følelser. Du er også dybt funderet i. Men når du nu skal på styres ind på din kurs igen, så ja, jeg tror, jeg vil lade det være her, fordi du ved godt, hvad det er. Det er ikke mig, der skal forklare dig det. Det er ikke mig, der skal give dig den besked. Det er meget tydeligt. Du ved godt, hvad det er, du skal. Så tusind tak, fordi du lyttede med. Og jeg håber, at det hjalp dig lidt, selvom jeg ikke skal rode for meget i det her til sidst. Så håber jeg, at alt det andet gav mening for dig. Og kommentere rigtig gerne, hvis det gav mening, og hvad det er, alt det her. Og hvorfor jeg ikke skal rode så meget rundt i det der. Og kom endelig med nogle bekræftelser på, at det jeg siger, det rammer. Fordi det er fedt. Det er rigtig fedt. Og det elsker jeg også selv at give til de læsninger, jeg ser. Fordi det er noget af det, der sådan også får en lyst til at fortsætte. Så endelig giv din besøg med. Tusind tak, fordi du var her. Og jeg glæder mig sådan til at læse for dig igen. Tak. Hej.